Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Der findes bare så meget strikkegrej, og noget er smart, og noget er mindre smart. Men de har nogle funktioner langt de fleste ting. Et nyt behov er kommet, efter vi begyndte at strikke så mange ting oppefra. Så er det rart at kunne sætte en maskeholder på, der ligesom kan både arbejde, mens man strikker med tøjet, men også man kan komme til at prøve sit tøj, om det nu har den rigtige længde. Og det er de her fleksible maskeholder med line. I kender sikkert de gode gammeldags store sikkerhedsnåle, og de er også rigtig fine, når vi bare skal have et få antal masker til at vente. Men hvis det for eksempel er her, er det petit nit sekvens sweater, vi er i gang med, hvor vi strikker op fra og ned, og så skal ærmemaskerne vente, til vi har strikket kroppen færdig. Der er det utrolig irriterende at have sådan en stiv maskeholder til at sidde i hver sin side, så de her maskeholder med line er utrolig fleksible. De findes i to længder. Denne her, jeg sidder med her, er den korte. Den er også rigtig god til halse for eksempel. Og den, der sidder i her, er den lange. Jeg vil lige vise jer, hvordan man monterer dem. Det består af sådan en lille nål og så en lang line, som ender ud i den her lille grønne prop. Og så sidder der så en perle, og vi kan sådan justere, hvor lang skal linen være. Så nu tager jeg nålen ud her af proppen, og så kan jeg nemt føre mine masker over på ved at køre nålen ind igennem maskerne og flytte dem over. Og man kan sagtens tage mange masker ad gangen. Og på den måde kan man hurtigt få maskerne over på maskeholderen. Sådan her. Og så har vi maskerne over på vores maskeholder, og så samler jeg den ind i proppen her. Nu har jeg jo ikke ret mange masker på min lille prøve her. Men på den måde kan jeg stramme til, hvor meget jeg har behov for, at de skal fylde. Og når jeg nu har monteret her på trøjen, I kan se, den sidder her fint rundt i mine ærmer. Og her har jeg brugt den lange, og det vil altså sige sig, at den lange sidder faktisk og holder begge hold, så der er ikke en masse ender, der hænger og dingler, mens vi strikker videre på vores krop. Så den hænger her tværs over fra ærme til ærme. Maskerne på her i den ene side og i den anden side, og så er det samlet, og det generer overhovedet ikke, når jeg strikker på min krop. Og den anden vej tilbage, jamen så kan jeg simpelthen strikke maskerne op fra min maskeholder her. Så når jeg skal til at strikke ærmerne færdig her, så strikker jeg simpelthen bare maskerne fra. Jeg kan sagtens strikke dem over, fordi det er jo den venstre pind her, der er tynd, og det er denne her, der angiver strikkefastheden. Så det er ingen problemer at strikke maskerne tilbage. Så ikke alt det der bøvl med at skal trække frem og tilbage på en eller anden måde, så vendte det altid forkert på de her maskeholdere. Så super fleksibelt og nemt at arbejde med, når vi sidder med noget, som efterhånden bliver større og større, når det er de her top-down løsninger. Jamen så er det bare ikke noget, der generer her overhovedet. Så det var nu lidt smart alligevel med de her nye fine maskeholdere med vejer.